et stykke ned endnu.
nogle gange lidt stejlere end ellers, men det er bare stille og roligt. Ikke, Victor? Den er lidt stejlere nogle steder, men bare stille og roligt. Ja, du får varmen hernede, jeg tror. Godt kørt. Prøv lige til Rasmus. Godt, Victor. Godt. Up again. Yeah. Come on, Victor.